Ja, men velkommen til yoga, og tak fordi I gerne vil være med. Og vi skal starte på ryggen i dag. Så bare læg dig godt til rette. Du lægger dig lige ned på ryggen, og mærker din ryg godt ned i underlaget, strækker benene ud, eller armene ligger lidt løst ud på kroppen. Og tag en dyb indånding her. Bare fyld godt med luft på, og så lad den sive ud lige så langsomt. En dyb indånding. Og en lige så stille og rolig ud. Og en dyb indånding. Og en lige så stille og rolig ud. Og lad åndedrættet finde sin egen rytme. Mærk din bagside ned mod måtten. Ligesom overgiv dig lidt til tyngdekraften. Og lad kroppen synke lidt ned. Og så kan du lige så stille og roligt begynde at dreje dit hoved fra side til side. Sådan. Bare lad næsen gå skiftevis til højre og venstre. Løsne i nakken. Og du stopper. Bøjer benene, sætter fodsålerne. Gerne med lidt afstand imellem fødderne og lidt afstand mellem knæene. Du kan tage en indånding her. På udånding lader du begge knæ gå til højre. Indånding til midten. Udånding til venstre. Indånding til midten. Stille og roligt fra side til side. Eller gerne næsen på modsat din knæ. Så når knæene går til venstre, går næsen mod højre. Og omvendt. Mærk bevægelsen omkring hoften. Mærk bevægelsen ind i ryggen. Og så stopper du her. Du kan løfte knæene op til brystet, tage en hånd på hver sit knæ. Og så lige lave lidt cirkler her med knæene. Den kommer ned til brystet, ud til siden. Skubbe væk sammen. Mærk bevægelsen ind i dit hofteled. Måske er der også en bevægelse ned i lænden. Og den anden vej rundt. Så kan du lige samle knæene over brystet og holde lidt fast omkring dem og blive trække knæene ned mod brystet. På en indånding løfter du panden op og holder panden heroppe, og lige trækker vejret på gangen. Og så sænker du lige så langsomt nakken ned, baghovedet ned, og strækker benene ud i underlaget. Lige mærk kroppen, som den lander her igen.
Så kan du rulle om på den ene eller den anden side. Og skubbe fra. Kom op og sidde. Gerne. Det kan være i skrædderstilling eller en anden stilling, hvor du kan sidde med en nogenlunde rank ryg. Og det kan være med rart at sætte bagdelen op på et foldet tæppe, så du lige får løftet bagdelen lidt. Det hjælper på at holde ryggen rank. Og så lige lande her. Du kan måske lukke øjnene blidt eller stille blikket på enden. Og lige lade opmærksomheden komme ind. Mærk sædet ned mod underlaget. Nem en tyngde ned i underlaget. Og lad lige så langsomt opmærksomheden vandre op langs rygsøjlen. Så har du en indånding her på udånding. Lægger du højre øre lige ned til højre skulder. Indånding op. Udånding. Venstre øre til venstre skulder. Indånding op. Lige så stille og roligt fra side til side. Følger dit åndedræt. Og giver dig tid til at mærke bevægelsen. Lige så langsomt inviterer nakken, halsen ind til sidebøjningen. Du kan lade hovedet komme til højre. Blive her et øjeblik. Måske lige justere hovedet lidt, så du måske får halsen lidt tilbage, nakken lidt tilbage. Og træk vejret her. Mærk, hvor du finder det gode stræk. Du skal venstre skulder lige søge blidt nedad, uden du laver det som et decideret træk. Med en intensitet. Det skal ikke have intensitet, bare en forlængelse. Vi kan invitere strækket ind i området, uden det begynder at stride imod. Måske går der lidt tid, og så kan du mærke, at skulderen giver lidt efter. Nakken giver lidt efter. Så på en indånding løfter du hovedet op. Lige mærker længden op igennem ryggen, tager en indånding og udånding. Læg lige så stille og roligt venstre øre ned mod venstre skulder, og lad højre skulder måske lidt søge nedad. Måske skal du lige vippe hagen lidt. Du finder lige brækker lidt, indtil du finder det gode stræk for dig, og så bliver du bare der. Og trækker væk. Det kan du mærke efter en stund, eller ligesom er noget, der giver sig lidt. Så har du en indånding. Og på udåndingen lader du næsen rulle ned mod gulvet og fortsætter over til højre skulder. Indånding ved skulderen. Udånding rulle lige så stille og roligt fra den ene side til den anden side. Bare giv dig god tid. Og også tid til at mærke de fornemmelser, der måtte være i nakken, skulderpartiet. Næste gang næsen er nede mod gulvet, så stopper du helt. Og ruller lige så langsomt hovedet op igen. Vi lander her. Fornemmer længden op igennem rygsøjlen og nakken helt op i toppen af hovedet. Så kan du lige så stille og roligt lade armene gå frem. Lad dem gå ud til siderne.
Og sæt hænderne på dine skuldre. På en indånding lader du albuerne komme frem og op. Udånding tilbage og ned. Indånding frem og op. Udånding tilbage og ned. Mærke cirklerne. Og inviter gerne en blødhed ind i cirklen. Det behøver ikke at være den største cirkel. Det er mere fornemmelsen af, at du bevæger dig rundt med blødhed, med venlighed over for de stramheder og spændinger, der måtte være. Den anden vej rundt. Og så stopper du, eller hænderne kommer ned. Lad dem lande på dine knæ eller lår. De mærker skuldrene. Se, der er varme prikken, snoren, fornemmelser i skuldrene. Og så kan du sætte fingerspidserne ud til siderne. Og tage en indånding, løft højre arm op. Udånding, sidebøj til venstre. Indånding, løft op med begge arme op. Udånding, sidebøj til højre. Indånding, løft op. Udånding, skiftevis den ene side og den anden side. Mærke længden igennem kroppen. Mærk, hvordan du flytter. Bevæger dig fra side til side. Næsten som pilegrene, der vejer i vinden. Og næste gang du kommer til højre, så bliver du til højre. Lad højre hånd lande ned i måtten. Du kan lade venstre hånd måske bøje ned bag hovedet, ligesom holde hovedet her, og lade albuen søge opad. Lad venstre sædeknude søge nedad. Lige så blidt kan du bevæge dig ind i sidebøjningen. Og trække vejret her. Gerne fornemme. Bøje rygsøjlen, når du får noget længde ind på venstre side af kroppen. Indånding. Og så svinger du, svejer du videre over til venstre. Venstre hånd i måtten. Højre hånd under hovedet, albuen op mod loften. Albuen søger opad, der højre bale søger nedad. Og træk vejret her. Det er et godt stræk ind på højre side af kroppen. Og vi tager gerne åndedrættet i højre side over i ribben. Jeg går åndedrættet. Indånding, løfter op, bræk begge arme op. Lad skuldrene søge ned, hænderne mødes. Indånding med længde op igennem kroppen. Udånding, hænderne ned foran næsen, ned foran brystet. Så kan du hænderne lande på hver sit knæ eller lår. Lige lukke øjnene eller stille blikket på uendeligt. Mærk siderne af kroppen. Mærk din rygsøjle. Så kan du lade hænderne komme på dine knæ og tage en indånding og vokse op igennem ryggen. Udånding. Vend dig frem. Indånding. Lad overkroppen gå mod højre. Lad den gå tilbage. Lad den komme til venstre. Så den kommer frem, så du ligesom laver store cirkler med din overkrop. Bare lad kroppen cirkle rundt her. Mærke din ryg. Følge åndedrættet. Og næste gang du er frem, stopper du lige op.
Og lad kroppen rulle op til lodden. Mærk din ryg her. Mærk fornemmelserne omkring ryggen. Og så kan du bytte om på benene, hvis du sidder i skrædderstilling, så du får det modsatte ben foran. Igen find rankheden i ryggen. Indånding her. Udånding læn dig frem. Og så på en indånding mod venstre og tilbage. Udånding til højre og frem. Cirkle rundt her med din overkrop. Mærke ryggen. Hvordan den drejer omkring sin egen akse. Næste gang du kommer frem, så stopper du. På en indånding ruller du ryggen lige så langsomt op. Da hænderne hvile på knæ eller lår, skuldrene slapper af. Indånding, længde, lethed op igennem ryggen. Du kan eventuelt lukke øjnene. Mærke din rygsøjle. Og så kan du lade fingerspidserne komme ud i hver sin side. Til hver sin side. På en indånding løfter du begge arme og oprækker længder op igennem kroppen. Og på udåndingen drejer du mod højre. Lad højre hånd komme bag dig, lad venstre hånd komme på højre knæ. Indånding løfter op, drejer frem. Udånding drejer til venstre. Og fingerspidsen i bag ved dig. Og højre hånd på knæet. Indånding løfter. Udånding skiftevis den ene side og den anden side. Mærk din ryg. Hvordan du venligt inviterer din rygsøjle til at dreje skiftevis til den ene side og til den anden side. Og indånding løfter. Samle hænderne. Udånding ned på en bryst. Lad hænderne lande på knæ eller lår. Og du kan lukke øjnene. Mærke ryggen. Så begynder der at komme lidt varme i ryggen her. Og så kan du komme om på alle fire. Eventuelt tæppe under knæene. Bred håndfladerne godt ud. Lad knæene være nogenlunde under dine hofter med afstand mellem knæene. Og på en indånding strækker du højre ben tilbage. Udånding knæ til bryst. Indånding stræk tilbage. Udånding knæ til bryst. Lad benet gå her nogle gange. Jeg sidder. Hvis du sad i skrædderstilling, så har vores ben ligesom været båret godt sammen i et stykke tid. Lige for rettet benene lidt ud igen her. Og du kan lade knæet komme ned og skifte om til det andet ben. Så stopper du og lader knæet komme ned ved siden af det andet. Her kan du tage en indånding, og på udånding lader du bagdelen søge tilbage til hælene, panden ned mod måtten. Indånding alle fire. Udånding. Barnets stilling. Indånding alle fire. Udånding barnets stilling. Indånding alle fire. Lige så stille og roligt her. Frem og tilbage. Når du begynder at lade hoften glide frem, så du lader hoften glide frem, du løfter brystet lidt. På udåndingen tilbage til
Barnets stilling, indånding. Alle 4 eller hoften givet frem. Ligesom bløde, rolige bevægelser. Følger dit åndedræt. Og næste gang du er oppe på alle 4, så kan du stoppe. Og du kan lige flytte, hvis du har et tæppe under knæene. Så flytter du tæppet og kommer ned og ligger på maven. Gerne lige lade hænderne hvile under panden. Med albuerne ud til siden. Mærk, du lander i underlaget her. Og så strækker du armene frem foran dig. Og på en indånding løfter du højre arm og venstre ben. Udånding, sænk ned. Indånding. Venstre arm, højre ben. Udånding, sænk ned. Skiftevis modsat arm og ben. Lige så langsomt. Ligesom du skal udfylde dit åndedræt med bevægelse. På at løfte låret. Række foden tilbage. Og så lader du hænderne komme tilbage ind under panden og lader benene slappe af. Og herfra, der kan du bøje dit venstre ben, række venstre hånd tilbage, tage fat i foden. Og lad foden lige blive trukket ned imod ballen. Gerne måske med retning af hælen på ydersiden af ballen. Men du lader hoften søge nedad og knæet bagud. Jeg vil rigtig gerne have et stræk på forsiden af låret. Og træk vejret her. Mærk dit lår. Mærk fornemmelsen af strækket. Måske når du har ligget her et stykke tid, fornemmer du, at der ligesom er noget, der giver sig. Der er en vis grænse for, hvor længe musklerne kan blive ved med at, muskelfiberne kan blive ved med at holde sammen, når man begynder at trække i dem. Og lige så stille og roligt slipper du venstre ben. Lad venstre hånd komme under panden. Lad højre hånd komme tilbage og fange højre fod. Bøj foden ned mod ballen, gerne mod ydersiden. Så hælen søger mod ydersiden. Hoften søger nedad, og knæet søger bagud. Når du trækker vejret her, mærker dit lår. Mærker fornemmelsen af strække i låret. Den siger, det tager forstået. Gerne 20 sekunder. Før musklerne begynder at give efter et stræk. Og nogle gange mærker man det ganske tydeligt. På et givet tidspunkt. Men ikke nødvendigvis. Det er ikke fordi du gør noget galt, hvis du ikke mærker, nu slap det. Nogle gange er det bare tydeligere end andre. Og nogle gange skal der måske lidt længere tid til.
Og du kan slippe dit højre ben. Og lad hånden komme tilbage under panden. Lige mærk dit højre lår og forskellen. Eller rettere fornemmelserne i benet, når det nu ligger der igen. Og så sætter du hænderne ud på brystkassen. Og lad tæerne række bagud. Lad kønsbenene søge nedad. På en indånding løfter du op i en kobra. Udånding sænke ned. Indånding løfter. Prøv at lade det være din ryg, der løfter. Du får sandsynligvis ikke strukket dine arme særlig meget. De skal bare lige støtte. Så prøv at løfte det, du kan løfte i ryggen. Og lige så stille og roligt mærke, hvordan du løfter op, sænker ned. Træk tæerne bagud. Vristene søger ned i munden. Brystet søger op og frem. Og næste gang du er nede, så bliver du nede. Lad hænderne komme under panden. Og lige mærke ryggen her. Ryggen slappe af og genfinde. Ligesom blive rettet tilbage ud i sin naturlige kurve. Og så sætter du hænderne ud på brystkassen. Løfter op på alle fire. Og her kan du lave nogle blide kattestræk, så du på indåndingen svejer og på udåndingen krummer. Mærker din ryg. Inviter den til at bevæge sig virvel for virvel. Og næste gang du krummer, så prøv at blive i krumningen. Skyd ryggen godt op mod loftet. Og måske kan du ligesom fornemme, at du kan lade vægten, din bagdels eller hofte glide lidt længere frem, eller lidt længere tilbage. Når du gør det, så flytter du hvor på ryggen, der får det største stræk. Og så finder du lige der, hvor det føles særlig godt for dig. At blive strukket over ryggen. Og så bliver du der. Trækker vejret. Ligesom skyder ryggen op i det område. På dine indåndinger. Og lad ryggen slappe lidt mere af ved at være der, hvor den er. På dine udåndinger. Så kommer du tilbage på en lige ryg. Måske lige kommer ind i et svej. Bare lige et øjeblik. Lad lænden glide ned. Brystet glide. Smelte mellem skulderbladene. Brystet glider lidt fremad. Så kommer du tilbage til en lige ryg. Så du kan lige så stille og roligt dreje tæerne omkring. Der er en indånding her. Udånding, løft bare knæene 5-10 cm fra måtten. Stærk stilling her. Ræk længden ned gennem armene, ned i roden af pegefingeren. Pres dine forfødder ned. Træk vejret. Der er en indånding her. Udånding. Send knæene ned. Indånding. Udånding. Numsen tilbage. Til barnets stilling. Indånding. Alle fire drejer tæerne omkring. Udånding. Løft knæene. Så sender du numsen langt tilbage. Og så kan du begynde at strække numsen op mod loftet. Gerne det hælene være løftet. Ræk
Lad bagdelen søge tilbage. Slap af i nakken. Ja. Så kan du begynde at sænke skiftevis den ene og den anden hæl. Strække benene godt. Du går her på stedet. Strukket benene også gerne op langs siden af kroppen. Du stopper bevægelsen. Og du kan træde eller spacere dine fødder frem i foran af måtten til en dyb forbøjning. Gerne bøje lidt i knæene. Og mens du står her, hvis du har sokker på, så kan det være et godt tidspunkt at tage sokkerne af. Lige få lånt sokkerne af, mens du alligevel er i en forbøjning. Og ellers bare overkroppen hænge her. Slap af i nakke og skulder. Og sæt nu hænderne i hoften og rul ryggen lige så langsomt op, hele vejen op til stående. Tag en indånding. Ræk hænderne mod himlen. Udånding ned foran brystet, ned langs siderne af kroppen. Og lande her. Mærk dine fødder. Måske skal du lige kigge ned og se, om de er nogenlunde parallelle med hinanden, parallelle med ydersiderne af måtten. Nogenlunde i hoftebredde. Og så lad opmærksomheden bare hvile i dine fødder. Fornemme kontakten med underlaget. Mærke for indersiden af forfoden. Ydersiden af forfoden. Indersiden af hælen. Ydersiden af hælen. Mærk alle 4 punkter. Kan der være lige vægt ned i alle 4 punkter. Du kan løfte og sprede tæerne. Og sænk så tæerne ned. Og ligesom lad dem finde et godt greb ned i måtten. Mærk, hvordan du nu har godt fat. God kontakt med underlaget. Tyngde ned i. Tyngde, stabilitet ned mod måtten. Opmærksomheden kommer til knæene. Det er blødhed i knæene. Det er blødhed i hoften. Lille naturlig lændesvej. Lille løft i brystet. Løft skuldrene op. Det er tilbage og ned. Løft skuldrene op. Det er tilbage og ned. Løft skuldrene op. Det er tilbage og ned. Ræk dit længde ned gennem armene. Ned i roden. Håndroden. Ud i fingerspidsen. Og på en indånding kan du række armene ud til siden, op over hovedet. Lad håndfladerne pege mod hinanden, lad lillefingrene pege opad. Udånding ud til siden. Ned. Indånding, ræk armene. Udånding. Ræk armene ned. Indånding, ræk armene op. Folde hænderne, lad pegefingrene pege opad. Lad skuldrene stadigvæk søge nedad. Stem fødderne ned i måtten. Ræk længder op igennem kroppen. Tag en indånding her. Udånding. Sidebøj til højre. Indånding til midten. Udånding. Sidebøj til venstre. Indånding til midten. Stille og roligt her. Indånding til midten. Udånding. Lad armene gå ud til siderne ned langs kroppen. Måske lige lande her igen. Mærke fødderne i underlaget. Indersiden forfoden, ydersiden forfoden. Indersiden af hælen, ydersiden af hælen. Tæerne. Og lige væk fordeling ned i fødderne.
Du rækker blidt længde ned gennem armene. Tager en indånding, rækker armene ud til siderne, op over hovedet, samler hænderne. Udånding, fold forover, dyb foroverbøjning. Indånding, vandret ryg. Udånding, fold forover, hænderne i hoften. Indånding, løft op til lodret, ræk hænderne mod himlen. Udånding ned foran brystet og ned langs siderne af kroppen. Indånding, ræk armene op. Udånding, fold forover, dyb foroverbøjning. Indånding, vandret ryg. Udånding, fold forover, hænderne i hoften. Indånding, løft op til lodret, ræk hænderne mod himlen. Udånding ned foran brystet og ned langs siderne af kroppen. Indånding, ræk armene op, samle hænderne. Udånding, fold forover, dyb foroverbøjning. Indånding, vandret ryg. Udånding, fold forover. Indånding, løft op til lodret, ræk hænderne mod himlen. Udånding ned foran brystet, ned langs siderne af kroppen. Træk vejret her. Mærk fødderne. Mærk, hvordan du har kontakt med underlaget. Inderside forfod, yderside forfod. Inderside af hæl, yderside af hæl. Tæerne. Så du tage en indånding og række armene op sammen over hovedet. Udånding, fold forover. Dyb foroverbøjning. Indånding, vandret ryg. Udånding, fold forover. Sæt hænderne i måtten og træd højre fod langt tilbage. Alle 10 til at pege fremad. Den bagerste hæl er højt løftet. Forreste fod er solidt plantet i underlaget. Og så mærk ligesom en tyngde ned i begge fødder. Du har kontakt med underlaget. På den forreste fod. Indersiden og ydersiden af forfoden og hælen, tæerne. På den bagerste fod er det bare forfoden og tæerne. De har stadigvæk god kontakt og tyngde. Og så stemmer du fødderne ned. Så krammer benene lidt mod hinanden og løfter overkroppen op til låret. Rækker hænderne mod himlen. High lunge. Og lige lander her. Måske vipper et par gange op og ned. Du kan mærke. Ligesom, eller du kan hjælpe din hofte ind. Der hvor det er godt for den at være med lidt tyngde ned i sten. Jeg vil meget gerne have det forreste knæ er over eller bag ved den forreste arm. Du mærker fødderne ned i underlaget. Krammer benene lidt mod hinanden. Og mærker, hvordan styrken fra benene vokser op igennem din krop. Op igennem armen. Ligesom helt op, og energien kommer til at stråle ud af dine fingre. Træk vejret. Mærk, hvordan du står her og stråler. Så tager du en indånding. Samler håndfladerne. Og på udånding folder du forover og sætter hænderne i måtten. Træder bagerste fod frem. Dyb foroverbøjning. Indånding, vandret. Udånding, fold forover. Sæt hænderne i hoften. Indånding, løft op til lodret. Ræk hænderne mod himlen. Udånding ned foran brystet. Og ned langs siderne. Op. Og lige mærke fødderne i underlaget her. Hvordan du står solidt og godt. Og så rækker du længden ned gennem armene. Tager en indånding, rækker armene op, samler håndfladerne. Udånding, fold forover, dyb foroverbøjning. Indånding, vandret ryg. Udånding, fold forover, sæt hænderne i måtten. Så træder du din venstre fod langt tilbage. Og lige mærker fødderne her. Hvordan fødderne er solidt plantet. Højre fod, både forfoden og hælen og tæerne. Godt ned i måtten. Bagfoden er det tæerne og forfoden. Og hælen er højt løftet. Så stemmer du lidt ned i underlaget. Og løfter overkroppen op til lodret. Genfinder fornemmelsen af stabile fødder og stabilitet ned i måtten. Og en indånding og løfter armen op, så håndfladerne peger mod hinanden, slapper af i skuldrene.
Lad opmærksomheden komme til fødderne. Kontakt med underlaget. Fornemmelsen af måtten under dine fødder. Stem fødderne lidt ned. Kram benene lidt mod hinanden, ligesom du trækker dem mod en usynlig midterlinje. Mærk, hvordan aktiviteten på benene, styrken på benene vokser op igennem kroppen. Og vokser op igennem armene, stråler ud gennem fingrene. Måske løfter du også brystet en anelse. Det er som om du stråler fra brystet. Og lige træk vejret her på gang og mærk, hvordan det er at stå og stråle. Og så samler du dine hænder ned foran brystet. Indånding her. Udånding, fold forover. Sæt hænderne i munden. Og træd tilbage til en planke. På toppen af en armbøjning. Mærk kroppen her. Træk vejret. Og så sænker du lige så stille og roligt knæene ned, lårene ned, maven ned og kommer hele vejen ned til mavelæggen. Lad tæerne pege bagud. På en indånding løfter du overkroppen op i en kobra. Udånding. Sænk ned. Indånding løfter op i en kobra. Udånding. Sænk ned. Indånding løfter op på alle fire. Udånding tilbage i barnets stilling. Indånding alle fire. Udånding barnets stilling. Og så kan du lige blive her. Bare lad bagdelen glide tilbage mod hælen, eller maven glide ned over lårene. Og du kan hænderne under panden. Eller ned langs siden, som det er rarest for dig. Træk vejret her på gangen. Og så løfter du lige så stille og roligt overkroppen op til lodret. Du kan svinge bagdelen ud til den ene eller den anden side. Stræk benene frem foran og find ned og ligge på ryggen. Og hvis du gerne vil have sokker på, så er det et udmærket tidspunkt at montere sokker på. Men ellers så bare komme og lægge dig godt til rette på ryggen. Lige mærk, hvordan du får ryggen ned i måtten. Mærker baghovedet i måtten. Så kan du løfte knæene op til brystet, så hænderne om knæene. Og så rulle lidt her fra side til side. Mærk din ryg hen. Lad ryggen få en blid massage. Så sætter du fodsålen i måtten tæt på ballerne, rækker armene ned langs siderne af kroppen. Stemmer fødderne ned, og på en indånding løfter du først halebenet opad, så følger bagdelen med af lænden og ryghvirvlerne, virvel for virvel hele vejen, så du kommer op på skuldrene. Og på udåndingen ruller du ned igen. Indånding løfte. Rulle op på skuldrene. Udånding sænke. Stille og roligt mærke ryggen. Og næste gang du er oppe, kan du lige blive oppe og trække vejret her et par gange. Eventuelt samle hænderne, folde dem ind under bagdelen, og ligesom samle skuldrene lidt og række hænderne væk fra dig selv. Når kroppen skyder op, du kan stemme lidt ned med fødderne, for det er der, du løfter.
Så træk vejret her. Og lad skuldrene, så slip med hænderne, lad skuldrene glide ud, lad ryggen sænke ned, hvirvel for hvirvel. Tag fødderne lidt længere væk, og lad knæene hvile mod hinanden. Læg her et øjeblik og mærk din ryg, hvordan den er landet i underlaget igen. Og så strækker du det venstre ben ud, og sætter højre fod oven på det venstre knæ. Lægger armen ud til siderne i T. Og lad det højre knæ søge over mod venstre. Du kan lade din venstre hånd komme på højre knæ. Du kan begge skuldre blive i underlaget. Og kigger gerne ud mod højre, hvis det er tilgængeligt for dig. Og hvis din højre skulder ikke rigtig kan være lige nede i måtten, kan det være, at du i stedet for skal bøje den højre arm og lade hånden komme ind på brystkassen, så du undgår et stærkt stræk ud over skulderen, ud i armen. Vi skal helst ikke prikke og snure ud i fingrene, fordi så er vi ude i et nervestræk. Det har de ikke særlig godt af. Vi kan strække musklerne og bindevævet, men ikke nerverne. Og slap af i ansigtet. Lidt slip i kæben. Slap af i brystkassen. Slap af i maven. Og mærk ned over højre side af kroppen, højre bale, højre hofte. Mærk de fornemmelser og sansoplevelser, der måtte være her. Så ruller du lige så langsomt tilbage på ryggen. Strækker ud højre ben. Og retter kroppen ud. Mærk her, om der måske er en forskel mellem højre og venstre side. Bøjer du venstre ben op, sætter venstre fod på højre knæ, armene ud til siderne i T. Lad skuldrene blive i måtten, og lad venstre knæ komme mod højre. Du kan lade højre hånd komme på venstre knæ. Og eventuelt kigge ud mod din højre hånd. Universalt stræk. Lige mærke efter, om du ligger fint med din, eller om der lige lidt, der skal justeres. Eventuelt bøje den venstre arm, eller hånden hvile på brystet. Og slap af omkring øjnene. Slip i kæben. Slap af brystet. Maven.
Mm. Og så stille og roligt ruller du tilbage ned på ryggen, strækker venstre ben ud. Vi ligger her et øjeblik og mærker, om der måske er lidt forskel mellem højre og venstre side. Så løfter du højre knæ op til brystet, så hænderne om knæet trækker blidt ned mod dig selv. Slap af i skuldrene. Slap af i brystkassen og maven. Og mærk åndedrættets bevægelse i din mave. Det var højre ben. Lige lad det lande her. Mærk ned i lysken i højre side, om der måske er noget varme, noget gennemstrømning her. Så løfter du venstre knæ op, tag fat omkring knæet, lad det blidt søge ned mod brystkassen. Slapper af skuldre, brystkassen, slap af maven. Bare mærk åndedrættets bevægelse i din mave. Lige så stille og roligt strækker du venstre ben ud, lad det lande, lad armene komme ned og ligge. Mærk ned i lysken i venstre side. De fornemmelser, der måtte være. Så kan du måske lige snige et tæppe hen over dig. Og lægge dig klar til afspænding. Læg på ryggen. Måske med strakte ben. Måske bøjet ben. Måske knæene hvilende mod hinanden. Måske lige løfte skuldrene en anelse og ligesom rykke dem lidt ind på plads. Og når du så ligger godt, kan du tage en dyb indånding. Og lige så stille og roligt ud. Bare lad luften stige langsomt. En dyb indånding. Langsomt. Langsom udånding. Den sidste gang dyb indånding. Og en langsom udånding. Og når du er åndet helt ud, lader du åndedrættet finde sin naturlige rytme. Lad opmærksomheden komme til ryggen. Mærk dine skulderblade. Området mellem skulderbladene. Og ned i lænd. Ud over bækkenet. Bare mærk din ryg.
ned mod underlaget. Og lad ryggen slappe helt af. Bare lad den være tung. Og synke ned i måtten. Synke ned mod jorden. Og smelte. Og så kan opmærksomheden komme til dine fingre. Håndflader. Håndled. Mærk begge hænder. Lad hænderne slappe af. Mærk dine underarme. Albu. Overarm. Afspænd armen. Lad dem slappe helt af. Mærk dine skuldre. Afspænd skuldre. Slip helt ind fra halsen. Ud over skulderen. Lad opmærksomheden nu komme ned over din brystkasse. Brystbenet og ribben. Mærk din mave. Afspænd brystkassen. Afspænd maven. Du kan slippe dybt ned i maven. Du kan slippe omkring hofterne. Opmærksomheden kommer ned i dine lår. Til knæene. Til underbenet. Afspænd dine ben. Mærk anklerne. Dine fodsåler. Dine tæer. Og dine fødder slapper helt. Mærk fødder og ben slapper af. Helt afslappet. Mærke kroppen slapper af. Dine hænder, dine arme, dine skuldre. Lad opmærksomheden komme til hals og nakke. Og hals og nakke spænd af. Slippe alle spænd. Og så opmærksomheden komme til dit ansigt. Panden glæder ud. Slip omkring dine øjne. Slip i kæben. Underkæben glider lidt ned. Slip omkring munden. Hele dit ansigt bliver blødt. Afspændt. Blødhed og mildhed, der indfinder sig. Hele kroppen slapper af. Hele kroppen.
Stille og roligt. Du indstiller dig på afspænding ved at være forbi. Begynder at bevæge fingre og tæer lidt. Måske dreje hovedet lidt. Så ruller du om på højre side af kroppen. Du kan skubbe fra og finde op på siden. Gerne med lukkede øjne. Nogenlunde rank ryg. Velbehageligt. Lige sidde her et øjeblik og mærke, hvordan det er. Hvordan du har det efter denne yoga. Og du kan samle hænderne i en bedestilling for en brystet. Det er en indånding her. Udånding bøj ansigtet ned mod dine hænder. Indånding løft ansigtet op, blink øjnene åbne. Namaste. Tak fordi du var med til denne gang yoga. Ja.